Jeg hedder Brian Jørgensen. Jeg har gået herude på IOK på adgangskursus. Jeg er 29 år, og nu går jeg andet semester stærkstrøm efter adgangskursus. Min baggrund det er, at jeg er uddannet elektriker og har været elektriker i 7 år uddannet. Svend i 7 år. Så havde jeg en gammel mester Svend, som sagde, at prøvede at skubbe til mig igennem årene. Så sagde jeg, jeg tror, du skal lave noget andet. For jeg kunne bedre lige at pille længe ned ad væggen og skilte med, end at sætte dem op på væggen. Det sværeste var selvfølgelig at smide sin faste indtægt, når man allerede sad med lejlighed og lån og det hele. Men når man først er i gang, så er det jo ikke så slemt. Altså, man har jo alligevel ikke tid til at bruge penge. Det er rent økonomisk, så det skal nok på en eller anden måde komme til at fungere. Dem, der starter på adgangskurset, det var ret blandet. Vi havde den yngste, var 18, da hun startede, og så helt op til, vi havde en, der var oppe i 50'erne. Jeg kan godt lide grupperne. Jeg kan godt lide det gruppearbejde, der foregår herude. Som vores lille familie, som vi kalder den. Altså de første 2 måneder, der var jeg var grædefærdig. Jeg fattede ikke en brik. Men efter det, så begyndte det at blive sjovt, at man først ligesom begynder at forstå tingene. Jeg kan også godt lide, at det er klassebaseret undervisning. Det sætter jeg enormt stor pris på. Jeg fortsætter jo lidt den linje, jeg kom fra. Jeg har valgt stærkstrøm. Det har hele tiden været min plan. Og der går jeg nu på andet semester. Og jeg er rigtig glad for det. Mit drømmejob, det er lidt diffust, fordi der er jo simpelthen så mange muligheder. Det er bare sådan en continuous række af muligheder, man kan vælge imellem. Det behøves jo ikke nødvendigvis at have noget med strømmen at gøre.